Bliver dine briller også fedtet, så er her lige en hurtig lynguide til, hvordan du passer godt på dem og får dem rene. Brug brillerens. Sprøjt brillerens på glasene. Tag lige i fingrene og kør det godt rundt. Og tør det rent med et viskestykke. Tip nummer 2. Vask brillerne under vandhanen i lunken vand. Brug gerne lidt sulfo. Det gør, at snavs nemmere falder af og bliver renset væk. Og skyld dem bagefter med lunken vand og tør med et blødt bomuldsvæskestykke. Tip nummer 3. Hvis dine briller er virkelig beskidt, så kom ind til mig. Så kan jeg ultralydsrense brillen. Vi kan skille den ad og komme helt ind i krogene og få den fuldstændig ren, så de ser ud som nye igen. Tip nummer 4. Lad være med at bruge kemikalier, når du renser brillerne. Kemikalierne kan skade brilleglasene eller brillestillet. Så brug kun brillerens eller lunken vand og sulfo. Det var lige mine hurtige råd til, hvordan du passer godt på brillerne.